En stor hvid haj er blevet filmet ud fra øgruppen Balearerne, som blandt andet tæller ferieøen Mallorca. Det er første gang siden 1976, at den store hvide haj, hvidhajen, bliver set i det område af Middelhavet. Det skriver BBC. Den store hvidhaj kan veje op til 2 tons, vokse sig 6 meter lang og svømme med en hastighed på op til 64 km i timen. Rygter om hajen. Der har længe været rygter om, at der færdedes hvidhajer i havet omkring Mallorca, men det er første gang, at det er lykkedes en naturbeskyttelsesforening at dokumentere deres tilstedeværelse. Vi så hajen helt tæt på i næsten 70 minutter. Den svømmede omkring 3 meter fra båden, fortæller Fernando Lopez fra den spanske naturbeskyttelsesforening Anitak ifølge BBC til avisen El País. Hvidhajen er ikke truet, men har en sårbar bevaringsstatus.